Nej, se, der har vi så de to alkoholikere. Hvorfor er I så sure lige nu? Nu henter film, Christoffer. Kan I lige fortælle mig, hvad der sker i øjeblikket? Det, der sker, Christoffer, er, at du skal i gang med at filme nu. Sheila, jeg synes, jeg kan høre en lille smule en gal undertone. Kan det passe? Nej, vi har en idé. Vi laver en film om en, der er helt vildt god til at spille petanque. Men bare ikke kan tage sig sammen, fordi det er bare så hårdt at kaste kugleren. Og jeg kan spejle mig selv her. Hej, piger! Kan I lige vinke til kamera? Kan I lige vinke til kamera, piger? Kan I lige vinke til kamera? Ja, kom så! Hej, hej! Går det også nu? Det er godt samarbejde, vi har. Men det kan, hvad fanden hjælper de folk, de går? Ej, I ser altså virkelig sur ud. Det er en glad kortfilm, vi skal lave. Har vi ikke aftalt det? Sådan, Sheila. Godt. Så mangler vi... Ja, også. Det er godt. Der er lidt der, det er fedt. Godt så, Sander. Hej. Hej. Det er mig, der stemmer. Nej. Det har alle gruppearbejde. Vi har alle sammen noget at skulle have sagt. Jamen, så hvis det er mig, der er instruktør, så er det ikke... Nej, Christoffer. Så har jeg det sidste ord. Det eneste, du skal... Jeg har sidste ord. Jeg har sidste ord. Kamera, og så... Ja, måske det er ikke samarbejde, det der. Det er det. Jo. Nej, det er det. Jo, fordi de skal da bare... Altså, de kan da... Hvis bare det gør, som jeg siger... Når det er mig, der har kamera, og det er mig, der... Så er du bare en kamera. Jeg skal nok tage kamera. Nej, det kan du ikke. Nej, det skal du ikke give lov til. Så film det, du skal filme i stedet for film. Så mig står med kamera, så mig står. Du skal det op til de 3 minutter. Det er meget snæversyn. Meget snæversyn. Så giv mig kamera, så filmer jeg. Jamen, det kan du ikke komme. Det er fordi, du ikke... Det er ikke rimeligt, det her, forstår. Hvorfor er det ikke det? Nej, det er det ikke. For det første, så er det ikke rimeligt at sige til nogen, det kan du ikke finde ud af. Det kan det. Jeg synes faktisk ikke, du er særlig sympatisk endnu. Jamen, ja, det er, men som sagt, der startede jeg i rummet, kan jeg sige. Jeg er instruktør, og jeg lavede det hele. Og så skulle alle andre tage på knæ, det du siger. Nu får jeg Jeg hører, du er i hvert fald ikke med på samarbejde. Nej, det er Altså, du har lige siddet og sagt, hvis bare de gør, som du siger, så er det hele i orden, og så kører den. Det er ikke samarbejde. Jeg prøver at løse det på den her måde, ikke også? Godt. Hvad skal jeg så?